Der er sket det, at folk grinte meget, synes jeg, af mine historier. Og det var meget hyggeligt, synes jeg. Jeg var ikke nervøs. Jeg har været, altså, når man sådan snakker til folk hele tiden, så og det sker nogle gange, at de ikke forstår det, man prøver at forklare dem. Og så bliver man jo altså, man må sgu ikke blive skuffet eller usikker eller sådan noget. Fordi det kan sgu ødelægge den der harmoni, jeg har snakket om tidligere. Ja, du. Tak. Jeg forlæmte hjemme i Roskilde. Der gik jeg i Føtex. Og jeg spjættede et igennem døren. Og så op ved kassen stod der en kvinde. Og mellem hendes ben kom der en dreng til syne. Og han pegede og sagde, mor, hvorfor går han sådan? Og så sagde moren, det snakker vi om, når vi kommer hjem. Og så dænkede jeg så lige videre, lige op bag røven af hende. Og så gik jeg så på knæ der, for at komme i øjenhøjde med drengen. Og så sagde jeg til ham, hvis der er noget, du vil vide, så spørg mig. Hey. Og i sommer, der var jeg så op ved Kvickly, også i Roskilde. Der kom så en kvinde på en 40-50 år omkring. Så spurgte hun mig sådan rent spontant, hvorfor er du skæv i kraniet? Da jeg så begyndte at svare hende, at det var fordi, jeg var blevet kysset af en kofanger. men allerede der var hun langt væk. I 1974 var jeg på ferie ned på min morfars gård nede i Valsø. Og jeg lå ude på marken og
svævede ved duften af den sydende mødding og de summende bier. Så kom min fætter, en kammerat kom så forbi og spurgte om, jeg ikke vil med ned og hente noget slik. Så sagde jeg, det er det godt. Så tog vi så sæbekassebilen og trillede ned til brusen. Og så da vi kørte den sæbekassebil ind i sådan en parkeringsbus, så nåede vi ikke meget længere. Før at der kom en voldsom bil med 10 meters skridspor i svingene. Han havde drukket lidt for meget. For mig så ind under bilen, ind under handbil, og så bliver jeg, så hænger jeg fast i et eller andet derinde. Og så blev jeg så slæbt det der et stykke hen over asfalten. Og vi blev så stoppet af en kendsten på et tidspunkt. Og mit ene øre lægger i klem mellem forhjulet på bilen og kantstenen. Så der røg lige et halvt øre. Det er derfor, de kalder mig Van Gogh. Nå, men så blev jeg så fragtet til Glostrup sygehus, hvor jeg så lå i cirka 3 måneder bevidstløs. Og lærerne, de var sgu ved at opgive mig. De var allerede ved at finde plejehjemsplads og alt muligt hjemmetil. Men så sagde mor, det kan jeg altså ikke tillade jer. Vi ser, hvordan han vågner op. Og det skete så også, at altså, I har jo lige hørt det Sweet-nummer der. Så er det, jeg åbnede ved. Så vågnede jeg, og så fik jeg en specielt bygget kørestol, sådan med øreklapper og det hele. Jeg var jo stort set grøntsag, da jeg vågnede. Der var i hvert fald ikke meget, der fungerede på mig. Efter sådan 3 måneders isolation. Så jeg vil sige, hvis I har noget, I godt sådan vil spørge ind til, så skal I være velkommen. Må jeg gerne spørge? Selvfølgelig.
Hej, mit navn er Birgit. Jeg vil gerne spørge, hvor lang tid tog det før, at du kom op og gå igen? Ej, det... Ja, Det tog... 2 år, cirka. Hold da. Det er flot. Ja. Det er meget godt. Okay, Brian. Ja? Du så ikke lige fortælle mig, hvordan fik du egentlig førligheden tilbage? Førligheden? Altså, hvordan taler du så godt i dag? Nå, tal. Det er fordi, at... ude på Glostrup, der lå jeg og hørte radio en dag. Kom der et stykke musik ind i min øresen, eller i højtaleren. Det var så Vagen Valborg. Og ham der, Michael Bundsen, han går sådan en rolig stemme. For ikke. Og den kunne jeg så bruge. Men jeg var så tit nødt til at spole tilbage, for at kunne følge med. Altså, det var selvfølgelig lidt overvældende, ikke? Men jeg skulle vant til at have med mange mennesker at gøre, ikke? Men der var nok lige lidt flere, jeg vant til at med at gøre, på en gang i hvert. Der var noget, du spurgte mig om til. Jeg havde sådan en stave, alfabet-tavle. Hvor jeg kunne stave ting på. Og så fik jeg stavet til min far, at jeg skulle ville have nogle subidurbånd. Far så snakkede med lærerne om det, så må de have misforstået det, fordi jeg fik stillet en spolebåndoptager og mange underholdningsbånd til rød. Og så blev jeg sgu så igen. Så måtte far jo så ud og finde sådan et bånd, som jeg så kunne øve på, når jeg var hjemme, ikke? Ja. Jo. Og bare hvis det skulle gå op og ned igen.
fedt. Giv lige Brian en til hånden. Jeg synes, det de var opmærksomme, lyttende. Det gav en god oplevelse. Når folk grinte så meget, som de gjorde, så håber jeg selvfølgelig ikke, det var kunstigt dansamt. Og grinet er den sikreste måde til forståelse. Det var der i aften. Altså, min far er hjerneskadet, han fik en hjerneblødning for 1,5 år siden. Så derfor kunne jeg også godt tænke mig at høre nogle andre, som har oplevet noget af det samme. Min far er slet ikke så hårdt ramt, men derfor er det alligevel spændende at se, sådan, hvordan det faktisk kan påvirke mennesker. Hvordan var det så? Det var mindre hårdt, end jeg havde troet, tror jeg. Fordi han er skadet på en anden måde end dem, der var her i aften. Men det var enormt tankevækkende at sådan kunne se, hvor meget en hjerneskade faktisk kan betyde, og hvor mange forskellige skader det kan gøre på hjernen, at der sker et eller andet. Og så er det meget fascinerende at se, hvor dejligt et liv man kan have. Fordi jeg tror, at nogen af os tror, at når man bliver skadet på den måde, så stopper livet, og så er der ikke mere at gøre. Og sådan var det bestemt ikke for dem, der var her i aften selv. Så det er jo noget, du kan tage med dig. Er der sådan andet, du tænker, at du tager med dig her fra i aften? Altså, jeg håber, at jeg bliver bedre til at forholde mig til folk, der har handicap, fordi jeg kan sagtens mærke, at jeg har det på samme måde, som nogle af... Altså, jeg kunne godt have fundet på at have sagt til, hvis jeg havde en søn, så sige til ham, det snakker vi lige om, når vi kommer hjem. For jeg er rigtig dårlig til at forholde mig til sådan noget i virkeligheden. Så det håber jeg, at jeg er blevet bedre til nu. Jeg håber, at jeg kan blive mere tålmodig og bedre til at vente. Og høre, hvad folk faktisk vil sige, i stedet for at gå hurtigt videre.